Så filmer vi. Nej, jeg kan ikke ned. Åh, det var fedt. Username must be machine. Runge... Fuck skæld med en runge. Der er bare runge problem, det er med tjernet. Det er helt fint, men heavy vand. Nej, jeg fik bare en ny skæde. Og der er skæde så alt muligt, mand. Skæde? Der er skæde så alt muligt. Nå. Hvad fuck er forskning her? French. Half time. Så kan man bare sidde og lave sig selv også alt muligt. Ja, det er mere cool. Det er faktisk helt i orden, at det er gratis. Nå. Jeg snurrer min pis meget rundt. Der skete ikke så meget. Det gjorde jeg også. Fuck, han er nigger. Nigger. Black mofo. Og så har han lyst hår. Det hænger ikke rigtig sammen. Hvad er det? Jeg har en lys kælling. Avatar. Fuld. Det skal man vælge sådan her. Jeg skal bare den der. Stå den rolig. Jeg har været en kælling, mand. Det er også. Selvfølgelig skal man være en kælling. Så kan vi have lettet sex, Anton. Lad os det. Så lad os sidde og teabag hinanden i hovedet. Ja, det lyder mega frækt. Jeg vader bare rundt. Jeg har faktisk en 7. Nej, jeg har en 1-1. Og man kan være sådan helt black. Get ready. Jeg kan godt lide, at man kan være nære, men man kan kun have lyst hår. Så det er sådan her. Bare sådan satans grim nære. Satans grim. Og der er nogle nice kædcams, mand. Jeg skal give dig et kædcam, skal jeg. Og min numsen, tak. Nice. Okay, jeg kommer ind med min overlækre dame her. Fuck, jeg har et våben, mand. Hvad gør jeg, mand? Det er fucking cool. Du det er ligesom Counter-Strike-kontrol. Server bruser. Noobs only. Nøj! Fuck, er det vand, Anton? Hvad? Ej, prøv lige, nu får jeg spam fra brush.dk igen. Det er mega nederen. Sådan, ud med det. Det giver det ikke. Play match, server browser, hvad så? Og så tager den noobs only. Det var den øverste på min. Ja, nu er den sgu da væk. Der, Dominion spiller i Cactus, eller hvad fanden den hedder? Jeg ved ikke, hvad den hedder. Prøv at join, så kan jeg se, om du går ind. Altså, jeg joiner nu, står der. Der står Rydius har joinet. Ja, det er ikke mig, tror jeg. Gistek. Jeg hedder Runge. Runge har joinet. Fuck ja, yeah, mand. Jeg er på vej ind, mand. Så er jeg inde. Fucking altså, heldig, så er back to the show in... Hold da kæft, en høj mouse. Hold da kæft. Så vandt anden. Jeg har stadig ikke fundet, hvordan man lægger sig ned. Options. Nej, bare gå i gang, din kælling. Ja, jeg skal have en mouse-sats til din mangale. Nå, det kan jeg bare indstille direkte på musen. Det kan du nok ikke, hva'? Nej, jeg kunne også bare gå ind og... Nix! Fuck, den er stadig høj, mand. Ja, nå! Polaris have reached their halfway point! Hvad hedder du? No time to waste! Andon. Hvor fanden er du henne, mand? Vi er på samme... Vi er ikke på samme hold. Nej, hvor fanden er du henne, mand? Jeg ved ikke, hvor jeg er, Mark. Jeg kan ikke finde ordentligt det her pis. Men er han død? Ja. Du lurer til, hva'? Død, Kjellik! It's so hard to stay on your feet in the objective zones. I'll bet it is. You're making yourself a huge target. Ved du, hvordan man tager et våben op, der ligger på jorden? Polaris are running out of time. 2 minutes left. Dyk, Kjellik. Det minder et eller andet sted om... Det er som Battlefield mixes med Counter-Strike, ja. Ja. CSGO, I've seen some. Jeg ser sko bare lidt dårligt. Just remember to keep your head down up there. Ryk fint. Åh, han var med mig. Det kunne du fint gøre. Oh, nice, man. Jeg har set spåben, det kan også jam. Så du ikke kan gøre en skid med det. Fuck, hvor nice, man. Anton døde. Men man kan ikke køre særlig høj FPS i selve spillet. Nej, man kan ikke. Jeg kører sådan noget 7 FPS. The worst part about dying in the show is when you see your old body with your new synth. And that has got to be creepy. Woo! Okay, er det ikke en sniper-skytte op på en lille der... Fuck, hvor du hen, Anton? Jamen, kan jeg ikke skifte hold? Jeg ved ikke, hvor fanden... Jo. Jeg kan bare høre folk, der skyder, men jeg ved ikke, hvor fanden...
Jeg tror, jeg er på jeres hold nu. Jo, nu er jeg på... Ja, jeg har fundet en. Vi er på hold sammen her. Prøv at stille. Jeg er morgen. Our lineup for the rest of the week has some incredible shows coming up. Mads, yeah, jeg kommer ind til dig nu. Du er ikke mig, fuck ham, seriøst. Jeg kommer ind til dig nu. Det vil sige, jeg prøver. Hvem vandt? Hvad skete der? Det var så draw, man.